Hej, dejligt at du er her. Jeg hedder Mikkel. Hej også fra mig. Jeg hedder Sofie. I dag taler vi om et emne, som mange kender. Tale dansk uden at tænke for meget. Du vil sige noget, men hovedet er forfyldt. Du leder efter ord, planlægger sætninger, og så bliver der stille. Den følelse kan gøre dig frustreret. Men der findes også andre øjeblikke. Øjeblikke, hvor dansk bare flyder. Uden pres, uden plan. Om det vil vi tale i dag. Måske kan du genkende dig selv. Du forstår meget dansk, men når du taler, stopper noget. Ikke fordi du ingenting ved, men fordi du tænker for meget. Hovedet arbejder hurtigt, kroppen spænder, og ordene sætter sig fast. Samtidig findes der øjeblikke, hvor alt er let. En kort sætning på caféen, en spontan samtale, et grin. Disse forskelle vil vi se på sammen i dag. I denne episode taler vi roligt og langsomt. Du kan bare lytte og slappe af. Det handler ikke om regler, grammatik eller perfekte sætninger. Det handler om hverdag, om oplevelser og om tillid. At tale dansk uden tanke betyder ikke, at du intet lærer. Det betyder, at du øver at give slip og stole på det, som allerede er i dig. Præcis. Mange mennesker kan mere dansk, end de tror. Når vi stopper med at kontrollere hver sætning, opstår der ofte mere frihed. I dag viser vi, hvorfor færre tanker giver mere tale, og hvordan du får letheden i hverdagen. Okay, Sofie, lad os tale om de øjeblikke, hvor tanker gør alt svært. Ja, kender du situationen, hvor man sidder i en gruppe, og pludselig er turen din? Helt sikkert. Hjertet banker, hovedet søger 5 perfekte ord, men der kommer kun stilhed. Det sker ofte for mig i telefonsamtaler på dansk. Jeg ser mobilen ringe, tænker på grammatik og svarer ikke. Du trykker afvis. Nogle gange. Bagefter skammer jeg mig selvfølgelig. Forstår jeg. For mig var det forleden til forældremødet. Fortæl. Læreren spurgte, om nogen ville hjælpe. Jeg ville sige ja. I hovedet byggede jeg en sætning uden fejl. Pausen blev lang. En anden rakte hånden op. Chancen væk. Nej. Præcis sådan føles en blokering. Man er tilskuer i sin egen film. Godt sagt. Hvorfor sker det? Jeg tror, vi behandler sprog som matematik. Først regne, så tale. Men samtaler er levende. De går videre. Sandt. Mens vi regner, kører toget. Et eksempel fra min ungdom. Jeg stod ved busstoppet og ville spørge om klokken. På dansk? Allerede dengang, ja. Jeg tænkte, undskyld, hvad er klokken, tak? Nem sætning, men så kom tanken. Kendeord, bestemt form, høflighed. Til sidst der spurgte jeg ingenting. Bussen kom til tiden, jeg steg på, men jeg følte mig lille. Vildt, en så lille sætning kan virke så stor. Ja, for modersmålstaler er det bare luft. For lærerne et bjerg. Måske tænker vi også på vurdering. Den anden kunne grine. Ja, frygt for fejl larmer. Den råber i hovedet. Og blokerer tungen. Kender du tricks til at blive hurtigere? Nogle gange så hjælper det at trække vejret. 2 sekunder dybt ind, så bare start. Lyder simpelt, men virker. Eller jeg giver mig selv en mini-opgave. En sætning, ligegyldigt hvor skæv. Mod til hullet. Præcis. Min veninde kalder det at fejre fejl. Flot billede. Hvordan med dig? Hvornår var dit sidste hoved mod tunge duel? I sidste uge i supermarkedet. Køen var lang. Damen foran havde problemer med kortet. Kassemanden sukkede. Jeg ville sige, hun kunne prøve mit kort. I hovedet så ledte jeg efter virker, prøve, kontaktløst. Efter 10 sekunder betalte hun kontant. Jeg sagde intet. Og du blev irriteret? Ja, fordi jeg ville hjælpe. Måske var dine tanker hurtigere end situationen. Ja,
Tempoet udenfor var højere. Man ser, tanker er nogle gange langsomme, Ironisk ikke. Man tror, tanker er hurtige. men ved tale er hjertet hurtigere. God sætning. Mange lyttere kender det sikkert. Helt sikkert. Kære venner, har I også sådanne tomme øjeblikke? Skriv gerne til os. Vi læser alt, I deler. Mikkel, jeg spørger mig, blokerer tanker kun dem, der lærer, eller også modersmålstalere? Godt spørgsmål. Min danske veninde snubler også iblandt. For eksempel, når hun skal forklare en joke. Rigtigt. Vittigheder kræver timing. Hun tænker kort, så er joken død. Haha, ja, det kender jeg. Så det rammer mange, bare altså med en anden grund. Beroligende, ikke? Totalt. Vi er alle mennesker med små ladebjælker i hovedet. Flot billede. Måske kan vi acceptere de bjælker. Ja, i stedet for at skjule dem. Men emnet slutter ikke her. Nej, snart taler vi om afslappede øjeblikke, hvor ord kommer som vand. Det glæder jeg mig til. Nu kommer vi til de gode tider, Mikkel. Ja, tider, hvor sproget er let som sommerluft. Har du et eksempel, hvor alt bare gik nemt? Ja. I sidste måned mødte jeg min nabo i gården. Han grillede pølser, duften var skøn. Jeg blev stående, og vi grinede med det samme. Uden plan talte jeg om vejret, om kødet og endda om fodbold. Sætningerne kom af sig selv. Ingen pause, ingen grubleri, kun snak. Lyder hyggeligt. Hvad var anderledes end i supermarkedet? Jeg var afslappet. Ingen ure, intet pres. Grillen knitrede, solen skinnede. Min opmærksomhed lå på øjeblikket, ikke på grammatik. Så atmosfæren hjalp. Præcis. Jeg følte mig velkommen. Når et smil er i rummet, tænker man mindre på fejl. Jeg kender det fra gåture. Jeg møder tit ældre damer med hunde. Vi stopper, klapper hunden, og pludselig småsnakker jeg 5 minutter om pelspleje, uden at opdage, at jeg taler dansk. Dejligt. Hundene åbner hjerter og munde. Rigtigt. Fokus er på dyret, ikke på sproget. Det fjerner frygten. Findes der også arbejdssituationer, hvor det flyder? Ja, i mit værksted. Når jeg syr, forklarer jeg kunder, hvorfor et stof passer. Mine hænder arbejder automatisk. Mit hoved beskriver, hvad de gør. Fordi emnet er kendt, kommer ordene som vand. Det kender jeg fra programmering. Når jeg viser kolleger, hvordan en kodedel virker, taler jeg hurtigere og friere. Indholdet er klart. Jeg skal bare beskrive det. Interessant. Vi ser et mønster. Kendt emne, afslappet miljø, lidt tidspres. Ja, og måske et lille trick. Ret opmærksomheden udad. Forklar. Når jeg ser på ballonen udenfor eller hunden, har hjernen ikke kraft til kommaer. Den beskriver bare billedet. Det er sandt. Jeg husker en eftermiddag i parken. Mit barnebarn legede med andre børn. Forældrene stod ved siden af. En spurgte, hvor jeg kommer fra. Normalt stopper jeg kort, men denne gang så jeg kun børnene løbe. Jeg svarede straks, fortalte om min hjemby, tænkte ikke. Fordi dine øjne var halvvejs hos børnene. Præcis. Multitasking lyder hårdt, men her hjalp det. Har du bemærket, at musik hjælper? Hos dig? Ja. I barer med stille jazz taler jeg mere løst. Rytmen bærer sproget. Jeg taler næsten i takt. Smukt billede. Hos mig er det svagt bølgeskvulp, når jeg er ved stranden. Bølgerne giver pauser, hvor jeg kunne tænke, men jeg gør det ikke. Måske behøver vi baggrundslydet, så hjernen ikke tænker for højt. God pointe. Uden lyd hører man hver indre stemme. Og den siger gerne, pas på, fejl. Haha, ja. Men med jazz eller bølger visker den lavere. Kære lyttere, har I jeres egen hyggekulisse? Et caféhjørne, en skov, en altan? Skriv til os. Vi samler gerne jeres steder med lette ord. Sofie, fortæl din længste fase uden tænkning.
Okay, det var på en cykeltur for 2 år siden. Jeg kørte med 3 danske venner langs Gudenåen. Vi cyklede 50 kilometer. Undervejs talte vi om alt. Landskab, barndom, mad, politik. Benene trådte i rytme, vinden susede, jeg hørte fugle. Min tunge bevægede sig som hjulet, rundt og stødt. Jeg glemte, at det var dansk. Først om aftenen, da vi ankom, tænkte jeg, wow, det var timer uden plan. Fantastisk. Lavede du fejl? Selvfølgelig, jeg sagde et flod i stedet for en flod. Ingen stoppede mig. Vi lå kort og cyklede videre. Bevægelsen hjalp med ikke at stå fast. Bevægelse er en god lærer. Ja, måske behøver vi nogle gange motorer, fødder, hjul, hænder. Eller en grill. Præcis. Hvad med digitale møder? Man sidder stille foran en skærm. Rigtigt. I videomøder tier mange. Men jeg har et trick. Jeg stiller et glas vand ved siden af og tager tit en tår. Den lille bevægelse løsner mig. Så taler jeg videre. Jeg leger nogle gange med en kuglepen. Drejer, klikker, så taler jeg. Altså erstatter små gestus det store miljø. Ja, man skaber mikroatmosfære. Endnu et punkt. Humor. Når nogen laver en joke, er jeg straks i flow. Fordi latter bryder isen. Rigtigt. I sidste uge på Sprogbaren sagde en mand, hans dansk var som ost, med huller. Alle lå, også jeg. Bagefter talte vi frit, fejl var pludselig ostehuller, altså normale. Dejligt billede. Humor tager tyngden væk. Mikkel, synes du tidspunktet på dagen betyder noget? Helt sikkert. Om morgenen bruger jeg længere tid på ord. Om eftermiddagen, efter kaffe, sprudler jeg. Om aftenen, når jeg er træt, sker det igen. Jeg tænker ikke, jeg taler bare. Altså en ukurve, langsom, hurtig, fri igen. Ja. Hjernen har dagens humør. Jeg er bedst formiddag, fordi hovedet er friskt. Men helt sent, når tallene danser, taler jeg overraskende åbent. Ingen energi til kontrol. Det viser, at alle må finde deres øjeblik. Ja, sprog er som en flod. Man springer i det rette sted. Og når man er i, skal man ikke hele tiden tænke på svømning. Ellers synker man. Meget poetisk. Tak. Sidste år var jeg på en lille musikfestival. 3 dage, camping, mange bands. Den anden aften sad jeg med fremmede ved et bål. En spillede guitar, vi sang. Så fortalte hver en kort rejsehistorie. Jeg, den eneste ikke-modersmålstaler, talte 10 minutter om min togtur gennem Polen. Jeg beskrev vogne, lugte, gamle stationer, mennesker med tasker. Ordene kom som gnister fra ilden. Ingen rettede, alle lyttede. Efter min historie klappede de. Først i teltet opdagede jeg, at jeg aldrig søgte efter et verbum. Musikken, flammerne, den mørke himmel, alt bandt historie og sprog sammen. Vidunderligt. Det viser, følelse bærer grammatik. Netop. Når hjertet er fyldt, passer det selv på kendeord. Måske kan lytterne teste det. Find et øjeblik fuld af følelse og tal løs. Ja, fortæl en ven en historie, når du er glad eller trist. Følelser skubber ordene frem. Og fejl falder bagud fra vognen. Mikkel, vi har nu samlet mange eksempler. Grill, hund, cykel, musik, humor, følelser. Alle viser, at omgivelser, følelse og bevægelse hjælper. Det giver mod, synes jeg. Mig også. Jeg mærker, hvor flydende vi taler nu. Et godt tegn. Vi er inde i emnet. Skal vi gå videre til næste del, hvor vi taler om at slippe perfekte sætninger? Ja, men lad os først trække vejret dybt og give lytterne en lille pause. God idé. Så bliv hængende, hent vand eller kaffe. Vi lyttes ved om lidt. Velkommen tilbage, kære lyttere. Nu handler det om perfektion. Eller bedre, om slutningen på perfektion. Ja. Vi vil vise, hvorfor fejl kan være venner.
Mikkel, husker du sprogkurset, vi tog sammen? Ja, sidste forår. Der sagde vores lærer en sætning, som ramte mig. Den med skoene. Rigtigt. Han sagde, et ord med ritse er bedre end en perfekt tanke i skabet. Jeg elskede billedet. Et ord er som en sko. Du skal bruge den. Ellers er den ny, men ubrugelig. Efter den sætning ændrede jeg mit mål. Før ville jeg tale som en ordbog. Og nu, Nu vil jeg tale som et menneske. meget godt, jeg har en lignende historie. For mange år siden holdt jeg et oplæg på uni. Jeg skrev hver linje ned og øvede i dagevis. På scenen kiggede jeg på papiret og glemte publikum. Spørgsmål kunne jeg næsten ikke svare, for de stod ikke i teksten. Du var fanget i manuskriptet. Ja, i dag bruger jeg kun stikord. Mine sætninger er nogle gange skæve, men jeg ser tilhørendes øjne. Det gør kontakten ægte. Hvad hjalp dig med at give slip? Et råd fra en ven, han sagde, tal som om du laver mad. Interessant. Hvad mener han? Når jeg laver mad, smager jeg til. Jeg justerer krydderi, hvis det mangler. Sådan kan jeg også krydre sætning for sætning. Skønt billede. Hellere krydder live end lærer opskrift udenad. Netop. Og hvis der kommer for meget salt. Pyt videre. Jeg havde også et aha-øjeblik i en café. Jeg bestilte et stort kaffe med mælk i. Servitricen smilede bare og bragte koppen. Ingen rettelse, ingen kommentar. Det hjalp dig? Ja, jeg så, at fejl tit kun forstyrrer mig, ikke verden. Jeg satte engang en smør. Min kollega grinede, men svarede normalt. Og dagen gik videre. Præcis. Jorden drejede trods forkert ord. Kære lyttere, kender I frygten for små ord? Tro os. Brødet smager også uden korrekt følgesvend. Skriv gerne jeres sjoveste småårsfejl til os. Mikkel, synes du, fejl viser personlighed? Ja. Min accent viser min baggrund. Det gør samtaler farverige. Jeg ser det også sådan. Et lille snublesteg kan åbne en dør. Folk spørger jeg ofte, hvor kommer du fra? Så starter et nyt emne. Fejl som isbryder. Præcis. Forleden i toget sagde jeg har meget rejst. Damen overfor rettede blidt. Jeg har rejst meget. Så fortalte hun om sin tur. Vi talte en time. Altså bragte fejlen jer sammen. Rigtigt. Uden den havde vi måske tid. Et andet punkt. Børn lærer også gennem fejl. De siger, jeg har gået det. Verden stopper ikke af den grund. Sandt. Og børn mister ikke modet. De taler videre. Vi voksne bør være mere som børn, nysgerrige, modige, høje. Jeg øver iblandt babysprog alene. Bare for at mærke løshed. Virkelig? Ja. Jeg siger, bil siger brum og griner. Efter det er jeg løs til møder. Sej metode. Har du ritualer? Jeg giver mig et tidsloft. I mødet må jeg tænke højst 3 sekunder. Så taler jeg, selvom sætningen ikke er færdig. Og virker det? Overraskende godt. Resten af sætningen dukker op, mens jeg taler. Det minder mig om at tegne uden at løfte pennen. Stregerne finder vejen. Flot billede. Sprog som linje, ikke som punkt. Netop. Punkter stopper strømmen. En lærer sagde engang, tal, så tænk. Først lød det skørt. For vi lærer det omvendt. Tænk først, tal så. Men i samtaler gælder ofte det modsatte. Tankerne ordner sig undervejs. Som ved en gåtur. Gå først, så ser du hjem, hvor du vil hen. Ja. Hvis man står stille, ser man kun krydset. En ven spiller improteater. Der gælder sætningen ja og... Hvad betyder det? Man siger aldrig nej på scenen. Man accepterer den andens idé og bygger videre. Det skaber straks flow.
Det kan vi bruge i læring. Fejl er idéer, vi siger ja, og i stedet for stop forkert. Netop, så vokser samtalen. Sofie, er du bange for pinlige fejl? Mindre end før. Jeg tænker, pinlighed varer 10 sekunder, tavshed nogle gange meget længere. God sætning til køleskabet. Tak, måske hænger man den op. Og ved siden af en note, lav mindst 3 fejl i dag. Haha, udfordring modtaget. Kære lyttere, er I med? 3 fejl om dagen. Hvem klarer der sådan der? Skriv, hvilke fejl I har fejret. Vi læser uden rød pen lovet. Mikkel, jeg føler, vi nærmer os kernen. Mod er vigtigere end grammatik. Ja. Grammatik følger som en skygge. Og skyggen kræver lys, altså ord. Meget poetisk, Sofie. Tak. Jeg tror, det er et godt billede til at lukke denne del. Synes jeg også. I næste kapitel samler vi det hele kort, ikke? Ja, god idé. Så trækker vi vejret og ordner punkterne. Sofie, nu vil vi tale om rytme, ikke? Ja, samtalens flow interesserer mig meget. Jeg mærker, at når jeg lytter godt, finder jeg automatisk takten. Sandt. At lytte er som et metronom. Det giver beatet. Før planlagde jeg altid svaret, mens du talte. Det kender jeg. Så lytter man faktisk slet ikke. Nu prøver jeg først at gentage dit sidste ord inde i mig. Så svarer jeg mig ind. Fin øvelse. Den giver en lille pause, men intet hul. Så bliver samtalen som et pingpongspil. Præcis. Bolden flyver, ingen holder den længe. Jeg har et eksempel fra kontoret. En kollega og jeg skulle hurtigt løse et problem. Vi forestillede os, at vi improviserede musik. En spiller, den anden supplerer. Ingen lange sætninger, kun korte impulser. Efter 10 minutter havde vi en plan. Sejt. Så hjalp billedet af en jam session jer. Ja. Sprog som guitar, idéer som akkorder. Noget lignende virker for mig, når vi laver mad 2 sammen. En skærer, den anden krydrer. Vi taler kort, peber klar, salt ok, låg på. Ordene er få, men rytmen passer. Senere ved bordet flyder samtalen længere og mere afslappet. Interessant. Korte arbejdsfaser bygger tillid. Så kan sproget danse. Præcis. Et andet punkt er vejrtrækning. Hvis jeg ånder fladt, hakker jeg mine sætninger. Ja, kender jeg. Dyb vejrtrækning giver længere buer. Man kan endda lytte og tælle stille. Indånding 4 skridt, udånding tænke, så tale. Lyder næsten meditativt. Det er det. Sprog og åndedræt er tvillinger. Jeg hørte en podcast, hvor taleren foreslog at starte svaret med et lille MH. Så vinder man et hjerteslag-tid. Sandt. Det lille MH virker naturligt og fylder hullet. Bruger modersmålstalere også det? Meget tit. De siger altså. Præcis. Disse fyldeord holder takten. Før troede jeg, at fyldeord var fejl. Nu ser jeg dem som rytmeinstrumenter. Godt sagt. En samtale uden er som en sang uden pause, meget trættende. Vi må altså fejre små pauser. Ja, en pause kan også vise interesse. Hvis du tier kort, viser du, at du virkelig lytter. I sidste uge testede jeg det med min nabo. Hun fortalte om sin have. Jeg ventede 2 sekunder, før jeg spurgte. Hun smilede og talte videre, endnu dybere. Pausen giver plads, som den anden gerne fylder. Nogle gange så rytme også at tie sammen. Ja, stilhed kan være del af musikken. Hvad med fart? Nogen taler meget hurtigt. Så mister jeg takten. Jeg også. Så fokuserer jeg på nøgleord. Jeg lader ligegyldige ord flyve, som blade i vinden. Godt billede. Jeg nikker bevidst for at holde beatet. At nikke hjælper meget.
Kroppen viser, hvor takten ligger. I videoopkald så ser man nikket dårligt nogle gange. Sandt. Der siger jeg ofte, ja, forstår, for at gøre nikket hørbart. Smart. Små bekræftelser er som trommeslag i baggrunden. Apropos trommer. Har du nogensinde talt med i hovedet 1, 2, 3 videre? Ja, under præsentationer. Jeg bygger sætninger i 3 trin. Udsagn, eksempel, lille joke. Det giver struktur og holder lyttere vågne. Rytme er altså også orden. Og orden skaber tryghed. Når jeg er tryg, så tænker jeg mindre på grammatik. Præcis. Så kan spontaniteten vokse. Kære lyttere, hvad giver jeg flow? Musik, pauser, bevægelse? Skriv til os. Vi er spændte på jeres hverdagens rytmer. Sofie, føler du, at vores samtale i dag selv er et eksempel? Ja, vi hopper let fra billede til billede, sætning til sætning. Det er sjovt at vise, flow opstår, når man ikke jagter det hårdt. Rigtigt. Man skaber betingelser, lytte, ånde, give pauser. Så sker magi. Jeg tror, det var en god runde, Mikkel. Synes jeg også. Vi har samlet mange små værktøjer. Måske bør vi snart lave en bue og samle det hele. God idé. Lad os gå direkte til en opsummering. Jeg synes, det var et fint slutord før, Sofie. Skal jeg kort samle her, hvad vi har talt om i dag? Meget gerne, Mikkel. En opsummering hjælper altid. Så vi startede med at tale om, hvordan for mange tanker kan stoppe talen. Vi gav eksempler fra telefonen til supermarkedet. Derefter kom de afslappede øjeblikke. Grill, hund, cykel, musik. Vi så, at god stemning, bevægelse eller humor gør sproget frit. Så slap vi perfektionen. Fejl blev venner, farverige prikker i samtalen. Vi fortalte historier om forkerte små ord. Vi talte også om ostehuller i dansk og om improteater. Til sidst fandt vi rytmen. Lytning, pauser. Et lille mh eller et nik giver en beat, hvor ord kan danse. I kernen står en idé. Mod slår grammatik. Flow kommer, når hoved, hjerte og åndedræt arbejder sammen. Det samler dagens rejse, synes jeg. Du sagde det klart og fint. Jeg vil kun tilføje, at vi altid har inviteret lytterne til at dele oplevelser. Hver historie gør vores lille podcastverden større. Helt sikkert. Så er det tid til farvel. Sofie, det var igen en fornøjelse at tale med dig. I lige måde, Mikkel. Jeg nyder altid vores samtaler. I dag var de ekstra varme og ærlige. Enig. Jeg opdagede, at jeg under optagelsen tænkte mindre på ord end normalt. Et godt tegn. Det oplevede jeg også. Emnet virkede vist straks på os. Lidt ironi, men på en god måde. Kære lyttere, tak fordi I blev hos os helt til nu. Vi håber, I havde en rolig og rar stund. Måske fik I et nyt syn på fri tale. Hvis I kunne lide afsnittet, så hold gerne kontakt med os. Fortæl om øjeblikke, hvor I talte uden lang tænkepause. Vi er nysgerrige på jeres eksempler, sjove, kaotiske eller bare menneskelige. Vi læser alt med glæde og uden rød pen. Jeres feedback hjælper os med at finde emner, der betyder noget for jer. For i dag siger vi tak. Tag nu måske en pause, træk vejret dybt eller hør afsnittet igen i baggrunden. Vi siger farvel som altid med et smil. Pas godt på jer selv og bliv nysgerrige. På gensyn!